Og jeg har sådan en video. I dag er det til mig og Carla på tur. Carla rød på sin egen hest der. Og vi skal egentlig bare ride en lille tur sammen. Fordi lang tid siden vi har været sammen. Så vi kunne godt tænke os at være sammen. Og så har vi valgt at ride en tur. Så I kommer bare med på en masse flotte clips og sådan noget. Også der rider tur. Og vi glæder os virkelig meget. Yes. Så tænkte jeg, at jeg kommer med på en masse clips af os, der rider og sådan noget. Og måske nogle billeder. Tænker jeg i hvert fald. Og jeg har fået lov af vores forældre at ride. Og vi kommer nok ikke rigtig til at galoppere, men godt være, at vi hurtigt tager en tur. Det må tiden jo vise, hvad der sker. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal til at ride. Og det glæder jeg mig til. Så ja, vi ses lidt længere hen af turen, tænker jeg. Så yes, vi ses lidt senere. Okay, er du okay? Ja, det er. Okay, godt. Jeg troede, du slog mig. Men det har jeg heldigvis ikke. Så vi går op på hesten igen og bare skal af. Ja, det tror jeg faktisk er en god idé. Så skal vi også bare tage hjem. Ja. Okay, så lad os gøre det. Okay, vi valgte så skridt af, fordi at Karoline hun så helt lidt. I det fald der. Så vi valgte at skridt af, det har vi gjort nu. Nu er vi egentlig bare lavet en auto. Kan du godt, Karoline? Nej, jeg synes du skal gøre det, Karoline. Okay, jeg laver auto, og jeg er ikke særlig god til det, men ja. Men i hvert fald husk at like og subscribe og slå klokken til, så jeg får en notifikation hver gang at vi lægger en ny video op. Og vi ses i næste video. Hej hej.